Tak for et fedt kursus alle sammen. Det har været en stor fornøjelse og en glæde at se, hvordan I giver den gas. Hvis jeg skulle give jer et tip til at arbejde videre med, så vil det være at hjælpe hinanden med at blive virkelig dygtige til at vende tilbage til standardrullet. Gør det langsomt, gør det symmetrisk højre og venstre side, og sørg for, at I kan forklare det til hinanden. Fordi når I sætter ord på at få det ud, hvad gør I, når I standardruller? Hvad er detaljerne? Hvad er finesserne, som der er vigtige? Så er I også med til at teste jer selv i, om I forstår. Så fortæl, hvad I gør til hinanden, når I ruller. Det hjælper. God træning videre.